starte uddelingen af vores fælles brochure. Det er om at komme ud i postkasserne og få det noget ud. Yes. Postkassen er låst. Og hvad ser jeg der? Der er mine plakater. Åh nej, her er de forsvundne plakater jo. Og der er plakaterne fra sidste gang. Jeg er jo meget mindre på dem. Hvad skyldes det?